Hej Frederik, hvorfor har du meldt det til Sitte med æble? Ja, fordi jeg har sådan en lille ven der, ikke også? Han vil så meget gerne lige, han elsker sådan en pige, ikke også? Og så er det lige der, man, så kunne det bare lige sige det til hende, ikke også? Det ville bare være, det er mega funny, hvis det sagde til. Så det synes jeg bare lige, du går hen og siger det til hende. Jeg går hen og siger, at det går bare, han bor herhen ad vejen, ikke? Ja, han bor herhen ad vejen i hvert fald. Det er i orden, det er i orden. Ja. Ja. Goddag, du er... Jeg har hørt, at du vil, Frederik. At du er meget forelsket. At du er meget forelsket. I hvad? Katrine. Katrine, kan den ikke komme til? Jeg får helvede! Og derfor er du meldt til showet, der hedder Sitte med æble. Kom, nu forlader vi dit liv og går over til Katrine. Nå, Tobias, er du klar til at sige det med æbler? Nej! Okay, kom. Vi går hen og banker på. Katrine! Det er meget flot dag. Jeg elsker hende ikke meget. Goddag, Christine. Ej, Katrine, jeg synes, du er pisse lækker.